Den her kummefryser har en helt enorm kapacitet med sin 458 liter. Så med den her model, der kommer du ikke til at mangle fryseplads. Og selvom den er utrolig stor, så har den faktisk fået energimærkningen A+. Kummefryserens kontrolpanel sidder i bunden på fronten. Så her har du altid mulighed for at kunne se status på, om den fungerer, som den skal. Og det er også her, du justerer temperaturen i fryseren. Når du åbner den, lægger du mærke til, at der er lys i lågen. Det vil give dig et rigtig godt overblik over dine frostvarer. Den store kapacitet svarer til ca. 30 indkøbsposer med mad. Med sådan en stor kummefryser som den her, kan man nemt glemme, hvad du har lagt i den. Men heldigvis så medfølger der 5 rigtig gode kurve til de madvarer, du gerne vil have nem adgang til. Om sommeren der kan du jo fylde dem med is til de varme sommerdage. Derudover har den en rigtig god indfrysningskapacitet på hele 20 kg per døgn. Det betyder, at du nemt kan købe stort ind og få det hele nedfrosset, så madvarerne bevarer både tekstur, smag og næring. Målene på den her kummefryser er 84 cm i højden, 153 cm i bredden og 75 cm i dybden. Husk for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den der, hvor du har tænkt dig, at den skal stå. Du får altså her en meget stor kummefryser til dig, som har brug for ekstra meget fryseplads. Og de 5 kurve gør det let for dig at holde orden på dine frostvarer. Og er der noget, du er i tvivl om, sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig på telefonen.